Kære alle medlemmer, et rigtig stort tillykke med os alle. Tillykke i anledning af 125 års jubilæet for Dansk Told- og Skatteforbund. Jeg vil forsøge at sætte jubilæet i perspektiv helt tilbage fra 1894 og frem til i dag. Derfor står jeg her. Her, hvor Fællesforeningen for Toldetaten den 22. marts 1894 blev stiftet, nemlig i Arbejderforeningens festsal i København. Her på Nørrevold 90-94, her havde man på tværs af en række foreninger inviteret til møde for at stifte den danske Toldetatsforening. Men hvem var det så, der inviterede? Ja, det gjorde 3 forstandige mænd. Velejus, som var toldkontrollør fra Randers. Det gjorde Bærentsen, som var jurist i Toldinspektoratet. Og endelig så var det Fejring, som var toldforvalter i Faaborg. Men lad os nu gå ind i varmen. Så kan jeg give jer lidt mere af indholdet for mødet. Og måske løfte sløret for, hvor vigtigt fortiden er. For at kunne forstå og forme fremtiden, ja, så er man nødt til at kende fortiden. Vi ses. Ja, hej igen. Det var godt at komme ind. Hovedemnet ved stiftelsen af den danske Toldetatsforening var faktisk, at man ville forsøge at få fokus på sig selv. Som Bærentsen udtrykte det i sin tale til forsamlingen, embedsstanden manglede interesse i sig selv. Arbejdet, embedspligterne, blev varetaget med nidkærhed, og der var ikke nogen interesse for det fra befolkningens side. Hvorfor det var nødvendigt at se ind af. Der skulle med andre ord skelnes mellem opsynsinteresser, regnskabsførelse og revisionsinteresser, og sidst men ikke mindst etatsinteresser. Til det krævedes korpsånd, solidaritets- og enhedsfølelse. Derfor havde man brug for, at de små foreninger sluttede sig sammen i en stor forening med et økonomisk islæt, så man ikke kun havde selskabelige sammenslutninger. Situationen var nemlig, at man anså det for vanskeligt at fremsætte krav, især når det skulle gå gennem de enkelte små foreninger. Derved var det let at afvise eventuelle krav. Derfor var det nødvendigt at lave en stor forening med en bestyrelse, som skulle være hele etatens repræsentant. Og man skulle gøre det i et stille og roligt tempo. Man skulle, som det blev sagt fra talerstolen, gå sindrigt frem. Så man skulle først og fremmest forholde sig til ledelse. Det skulle være kolde og klare hoveder, ingen fusentaster, folk med takt og folk med smidighed. Ja, man kan næsten sige, at det gælder også i dag. Der skulle selvfølgelig også være fokus på opgaverne i etaten, og sidst, men ikke mindst, skulle der være fokus på medlemmerne. Og i den forbindelse sagde Bærentsen, at medlemmerne jo ikke skulle forlede sig på, at nu var der så en bestyrelse, og så kunne de lægge sig til ro og stole på, at bestyrelsen klarede sagerne. Der skulle være medlemsaktivitet, for ellers ville hele institutionen vise sig unyttig. Bærentsen sluttede af med at anbefale dannelsen af en forening, som kunne fremkalde enhed, altså solidaritet, fremkalde fasthed og dermed sikkerhed for, at
toldere kunne henvende sig med berettigede krav, og hvor udenforstående kunne få de rette oplysninger. Men der skal også fremkaldes tryghed, så bevidstheden om, at de ligestillede også ville komme under lige vilkår, udtrykt således, at hver enkelt følte sig som en brøk, hvis nævner går op i en generalnævner. Og der skulle fremkaldes ansvar, så alle får følelsen af, at et hvert enkelt medlems handlinger umiddelbart angik hele etaten. Først under diskussionerne kom det fra en toldassistent i København, nemlig C. Vinding Kruse, at hovedformålet for den påtænkte forening måtte blive at arbejde for bedre lønningsforhold, bedre avancementsforhold og bedre kår for de unge. Svaret for fejringen var, at der ikke var noget til hinder for, at man kunne beskæftige sig med sådanne økonomiske opgaver. Der kunne godt formuleres andragender med dette indhold, og herefter var der så en enstemmig vedtagelse af at stifte foreningen og at nedsætte et udvalg til udarbejdelse af love. Ja, og hvordan fører det så fortiden frem i nutiden? Ja, det er ganske let. For på trods af skæve ord, såsom generalnævner med videre, så er der faktisk ikke rykket en meter ved grundlaget for at etablere Etatsforeningen og det Dansk Told- og Skatteforbund, som eksisterer i dag. Det er stadig medlemmerne, altså jer, som er i fokus. Det er stadig medlemmerne, som skal føle, at deres problemer er hele etatens, hele skatteforvaltningens problemer. Det er stadig en hverdag, hvor solidaritet spiller en væsentlig rolle. Og det er stadig en hverdag, hvor vi ser på bedre løn, gode avancementsforhold, og så glæder vi os til, at der også skal være gode forhold for de mange nye medlemmer, som i øjeblikket er ved at tage en uddannelse som professionsbachelor i skat. Vores medlemsgrundlag er jo noget bredere i dag, og det er ikke mindst takket være den historie, som vi har været igennem. Det udspringer af den danske toldetatsforening, fordi det var den første registrerede organisation. Men vi må ikke glemme, at Dansk Toldtjenestemandsforbund, Statsskatteforvaltningens tjenestemandsorganisationer og sidst, men ikke mindst, medlemmerne med kommunal baggrund før 2005. Vi er på vej ud af en tangent, hvor man efter mange års nedskæringer i skatteforvaltningen må erkende, at faglighed er en nødvendighed. Bedre sent end aldrig, siger vi, og vi vil alle glæde os til, at uddannelsen vil bidrage til at få skatteforvaltningen på plads. Det vil tage tid, men vi må alle i Danmark erkende, at for øjeblikket betaler vi prisen for mange års vanrøgt af skatteforvaltningen. Opbygning tager tid, men vi er på vej, hvis vi kan holde ploven i furen, og hvis vi kan forklare alle, hvad der sker. Jeg kunne godt lade hele denne jubilæumsvideo flyde over med milepæle, hvor der er sket noget, som man skulle have tænkt lidt bedre igennem. Men tænk engang, hvis jeg skulle gå 125 år tilbage, så skulle I altså høre på mig i meget, meget lang tid. Lad mig derfor slutte med at nævne, at i forhold til jer, som er med til at fejre jubilæet i dag, den 22. marts, så vil der være mange, som tænker tilbage på 1990, hvor man lancerede den daværende regerings afbureaukratiseringsplan.
Færre medarbejdere, bedre service og mindre kontrol. Men nævnes her skal også den store fusion mellem toldvæsenet og den statslige skatteforvaltning, nye tider, nye kulturer, en spændende tid, hvor vi alle satte alt ind på, at det skulle lykkes. Der vil også være nogen, som husker 1999, hvor forbundet underskrev aftalen med Finansministeriet om overenskomst på de faglige medarbejdere. Altså det, som er grundlaget for, at diplom i skat og professionsbachelor i skat henhører under forbundets overenskomst. Og dermed legitimitet for forbundets fortsatte eksistens. En god begivenhed. Nogen vil også have fokus på 2005, hvor den store fusion mellem de kommunale skatte- og inddrivelsesforvaltninger og det statslige toldskat blev til skat. Også en begivenhed, som betød store ændringer. Ændringer tager tid, men alle har kæmpet bravt med meget færre ressourcer. Færre ressourcer, konsulentrapporter, afskedigelser og omorganiseringer har været dagsordenen. Jeg ved jo, at mange har taget sig til hovedet. Hvorfor ødelægge noget, hvor fagligheden burde være i højsædet? Men medlemmernes gode kollegiale sammenhold, det eksisterer. På en dag som denne er jeg stolt. Stolt, fordi gode kolleger er det, der er grundstammen i en organisation som vores. Det er grundstammen i Dansk Told- og Skatteforbund. Og det er et sammenhold, der varmer. I Dansk Told- og Skatteforbund har vi en fri debatkultur, altså helt i overensstemmelse med de forhold, som var grundlaget for stiftelsen i 1894. Ja, flot at det kan bære. Flot at vi 125 år efter stiftelsen kan konstatere, at der var forstandige kolleger, Belaeus, Berensen og Fejring, der tog initiativ og satte ord på. Og selvom det er gamle ord, nemlig korpsånd og solidaritet, så holder det hele vejen hjem. God jubilæumsdag, i dag eller en anden dag. Dansk Told- og Skatteforbund vil bestå i mange år fremover. Vi ses derude, så jeg siger hej hej fra mig.